Eline på 32 har ventet på denne dag i over 10 år. Da jeg fandt ud af, at X-Factor i år havde Soul Shock kortet, og I hiver det frem, så kunne jeg ikke andet end at komme. Jeg tror, jeg har været omkring 22, hvor jeg lavede en sang, som hedder Rock Your Boat. Og den hørte af omveje, hørte Soul Shock, lige præcis den sang. Og han gav mig også feedback og sagde, at det var fedt, og jeg havde en fed stemme. Men hvis jeg boede i Danmark, så kunne det ikke lade sig gøre, for jeg skulle bo i USA. Og dengang var jeg bare ikke klar til at bare lige tage til USA. Jeg har jo aldrig mødt ham, men jeg vil bare gerne møde ham. Og det betyder enormt meget for mig, uanset om jeg går videre eller ej. Så den der sådan... Der er du. Eline har faktisk prøvet lykken før i X-Factor. Og ikke noget at sige til, at hun er glad for, at der har været udskiftning i dommerpanelet. Det er en vis anonymitet. Og det er du i mit øre. Du har en kæmpe anonymitet. Du har ikke det, der gør en leadsanger. Ja, sorry. Du skal finde dig selv. Tag noget syge. Jamen, jeg har fundet mig selv. Tag noget syge eller et eller andet. Jamen, jeg har fundet mig selv. Nej, tror jeg ikke. Mig der gen. Jeg synes helt klart, at I skal overveje, om Thomas Blachman skal være på næste gang. Fordi for mit vedkommende, så er han ikke kompetent nok. Og jeg tror, at han er stærk. Bange for stærke kvinder. Sådan. Hej. Og velkommen. Tak. Hvem er du? Jeg hedder Eline. Jeg har gerne vil møde dig i 10-12 år, tror jeg. Hvor hyggeligt. Så det er meget specielt at være. Nå, det er jeg da glad for at høre. Men Nu er du her. Hvorfor bliver du så rørt? Du bliver meget rørt, kan det være? ja, det tror jeg, det er fordi hvis man brænder for noget, og har gjort det siden man var 3, så er det sådan, så er det bare i ens liv, altså. Og jeg er ikke rigtig blevet forstået i Danmark, og jeg vidste, at Soul Shock, han var i USA og havde styr på det derovre, så... Så det var ikke sådan, det er ikke sådan forelskelse, for det virker Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Nej, det er det ikke. Ja, okay. Slet ikke. Nej. Så det var en drøm, det er simpelthen for... Drømmen. Okay, ja. Jeg synes, vi skal høre dig synge så. Ja. I've been so many places in my life and time. I sung a lot of songs. I made some bad rhymes. I bagged it on my life in stages with 10,000 people watching. But we're alone now, and I'm singing this song for you. I've been so many places in my life and time. Tak. Altså, det her show, det er jo til for at give nogle folk chancen, som måske ikke havde fået den ellers også. Ja. Og umiddelbart slår du mig ikke som prototypen på det, jeg troede, vi kiggede efter. Jeg synes, der er nogle interessante ting rundt omkring din stemme. Og jeg synes, at når du nu har haft muligheden for at møde din guru, så synes jeg også, at jeg vil åbne chancen for, at du kan komme til at arbejde med din guru. Du får et ja fra mig. Jamen altså, jeg kan jo ikke stå for det. Du får også et ja fra mig. Og du får også et ja fra mig. Jeg mødte min guru. Jeg har vil møde den her mand nu i 10-12 år. Og nu har jeg mødt ham.